Hvad så sammen? Velkommen tilbage til endnu en video, og velkommen til The Back Foot Champions Recap. Det er det, vi skal i gang med igen, og det er simpelthen den her klassiske chill-serie, hvor det er, vi ugentligt viser nogle highlights fra Foot Champions frem, hvor jeg så får svaret nogle spørgsmål fra jer af. Og nu, når vi snakker om spørgsmål, så i den her episode har jeg valgt at spørge på Twitter omkring spørgsmål, og fremadrettet, der vil jeg super, super gerne have, hvis jeg har nogle yderligere spørgsmål, at I stiller dem ned i kommentarfeltet her på YouTube, og så vil jeg så bruge dem fremadrettet. Så hvis I gerne vil være med i nogle recaps, og hvis I har nogle bestemte spørgsmål, så stil endelig løs dernede, og så får vi altså svaret på det ugentligt. Som I kan se, så gik første kamp rigtig, rigtig godt i min VL. Jeg tabte, det har været sjovt at skulle spille VL igen anderledes nu, når det var 20 kampe. Og det var jo heller ikke mig, der skulle tryhard, men jeg sad jo egentlig bare hygget. Og det var heller ikke, fordi det gik ganske godt, men jeg havde det sgu meget hyggeligt med det. Jeg havde nogle meget sjove streams med det, og det er jo trods alt det vigtigste for mig nu heldigvis. Så jeg blev faktisk ikke frustreret, hvilket egentlig var min store overraskelse. Jeg var lidt nervøs for, at når vi først kom i gang med Foot Champions, om jeg sådan vil blive lidt frustreret i starten, men jeg tillede ikke på noget tidspunkt, at det var super, super lækker. Jeg har en anden ting, jeg skal fortælle, og det er, at den her recap-video er ret kort, og hvis jeg lyder meget nedtonet i den, så er det fordi, at hvis nogen af jer kan huske det, så tilbage i marts eller februar, det lagde jeg i hvert fald op på Twitter, der havde jeg en visdomstand, der skulle fjernes. Når du går rundt med den i et par dage, og den er det er hævet derinde, tandkødet og bla bla bla, så videre, så begynder du at komme med en skæv kæbe, og du kan ikke lukke munden ordentligt sammen, og du kan ikke spise noget, og det var klart en halvanden uge i mit liv, der var fucking slemt for mig, der tilbage i marts-februar. Det skete igen over i den anden side, det skete herover nu, og det skete herover sidst, og det er fucking forfærdeligt. Og jeg har først røntgen i morgen, og så må vi se, hvad der sker, men jeg kan lige så godt sige, at jeg har lagt hele dagen i sengen, og bare ikke kunne tage mig sammen, fordi det gør så fucking næs, og det gør ondt at snakke, og det er derfor, det er lidt noget lort, fordi jeg har min fridag i dag normalt fra mit arbejde, og der vil jeg gerne have optaget en masse videoer, og det kan jeg bare ikke, det gør simpelthen for næs, så jeg beklager, hvis jeg lyder nedtonet, eller hvis jeg ikke er lige så hype, som jeg plejer, det gør simpelthen bare for ondt, og jeg håber, jeg kan få den opereret ud i morgen, det er mit allerstørste mål og mit allerstørste ønske, fordi jeg vil gerne have den her smerte væk hurtigst muligt igen, det er forfærdeligt at leve i. Anyways, jeg har spurgt dem på Twitter omkring nogle spørgsmål, og det er ikke fordi, jeg sådan har kigget dem igennem faktisk, men der er jo nogen, der spørger, Kasper, han spørger mening om det nye FIFA, og det tænker jeg, det var sådan meget basically lige sådan hurtigt kunne komme ind på i forhold til, at vi også spiller første VL nu og så videre, og vi kan snakke om min VL i slutningen af den her video, og så kan I få at se, hvad min rig ender og hvad der skete og så videre, men mit mening om det nye FIFA, må jeg desværre sige, er, jeg kan slet ikke holde styr på min mund, når det er, at jeg har det sådan her, det er virkelig godt. Lige nu er det klart det anden værste FIFA-spil, jeg har prøvet. Det kan være, at vi skal lave en uddybelse en anden dag på en recap-video eller sådan omkring det, men jeg vil sige, lige nu er det anden værste, og grunden til FIFA 20 er det værste, jeg har prøvet. Grunden til FIFA 20 lige nu er slemmere, det er fordi, at jeg trods alt spillede det et helt år, og jeg har kun spillet det her spil i en måned, nej, ikke engang en måned, det er jo halv måned måske. Så det er for tidligt at judge, men lige nu, der vil jeg sige, det er det anden værste, jeg har prøvet. Jeg har det. Det er sgu begrænset, hvor sjovt man kan have det i, men lad os bare sige det sådan, det er godt, jeg ikke tryhardet det her spil, fordi ellers så havde jeg gået ret hurtigt død. Jeg skal også lige beklage, fordi der sub alerts, det får jeg fikset til næste gang, det er taget fra min stream det her, og det kommer frem, og det er pisse irriterende, I know, og det skal nok blive fikset til næste recap video. Så min mening om det lige nu er desværre, at jeg ikke er kæmpe fan, men jeg nyder stadig at lave content, og det er stille og roligt, og jeg hygger mig på stream, og det er også det. Nu når det ikke er et spil, der sådan, altså sådan, jeg kan det mindste bare have det sjovt og ikke lægge for meget i det, og det gør det også nemmere for mig ikke at blive frustreret på stream, når jeg ikke er sådan super fan. Men jeg spiller det jo stadig, altså FIFA er FIFA i sidste ende, så der er også en, der spurgte FIFA 22 eller 21, og jeg vil lige nu klare at sige FIFA 21, 100%. Der er en, der spørger Cornelius Gabe, tror jeg, kunne du finde på at flytte i contenthus med f.eks. Fredberg, Dingo, Jodko eller andre? Det kunne være sygt. Det vil ikke være en udelukkelse. Det kunne da være ret grineren at flytte sammen med nogle gutter og så lige få lavet nogle lækre videoer sammen og bo der. Det kunne være ret sjovt at prøve på et eller andet tidspunkt. Jeg har jo lidt planer om, at jeg dog skal flytte hjemmefra her i 2022, så medmindre jeg skulle finde at flytte sammen med der, det må vi jo så finde ud af. Men jeg tror nok lige, det bliver selv her i første omgang. Men nu må vi se. Jeg er ung, og ja, det vi må finde ud af, hvad der sker.
Anyways, Oscar, han spørger også, hvornår bliver du gæstestjerne på Relevant Podcast? Jeg ved det ikke, men jeg ved, de har givet udtryk på podcast, at jeg nok bliver den første, der skal være gæst hos dem, hvilket er en kæmpe ære. Selvfølgelig er det det. Jeg lytter selv til Relevant Podcast, når jeg er på arbejde og kører rundt med blomster og sådan lidt af hvert. Det er pisse hyggeligt. Og så er det også mine to gode venner. Og om jeg bliver den første, eller nummer to, eller tre, eller fire, det gør mig ikke noget. Men jeg vil da mega gerne derpå, og jeg håber, at det snart JK har købt nyt lydkort og mikrofon og lidt af hvert. Så det er vel bare et spørgsmål om tid, før de får taget sig sammen til at lige få en gæst på. Om det så bliver mig, det må tiden jo vise, men jeg håber jo, jeg ved det ikke, det er jo deres podcast, så jeg kan jo ikke sige så meget, men jeg håber da snart, det vil da være mega, mega hyggeligt. Der er nogen, der spørger, Oscar her, han spørger også, synes du gameplay går for langsomt til, at man kan have det sjovt i forhold til skills og så videre? Føler også bare, at man stort set aldrig bliver belønnet for at spille sig frem til 100% chancer, ved ikke om du har det på samme måde, du. Jeg vil sige det sådan, at jeg er egentlig meget enig med dig, og det er også derfor, jeg ikke synes, spillet er sådan super prangende, det er fordi, at skills, det går sgu ret, det er sgu ret tungt, og skillsene er ikke... Der er bare ikke super meget at gå op med, sådan, så har La Coqueta Cancel, som var så god sidste år at bruge, og var, der var så et lille skillgab over det. Det har de jo så valgt at fjerne, så det er jo bare endnu en måde til, at du ikke kan dribble igennem. Heldigvis stadig sådan noget som Cancel med Gidespin, som selvfølgelig er ret OP. Men ellers så synes jeg, at det går for langsomt, ja, og jeg synes, det er ærgerligt, og det er meget god assist, jeg får lavet her, som I kan se. Det siger noget om mit niveau i den her VL. Men jeg vil sige det så meget, at gameplayet det er bare tungt, og skillsene bliver man ikke rigtig belønnet for. Når du først kommer frem til en 100% chance, så ofte er målmanden psykopater, men når du skyder 40 meter ud fra, så er de nogle bots. Så det er sådan lidt, det er lidt en blanding. Ja, et land, du ikke har været i, som du gerne vil til fremtiden, spørger Kasper. Hedder mange de samme, eller hvad? Det gør de. What the fuck? Nå, et land, jeg ikke har været i, som jeg gerne vil til i fremtiden. USA. Ingen tvivl faktisk. USA, jeg vil super, super gerne til USA på et eller andet tidspunkt. Det er min kæmpe store drøm faktisk, at kunne prøve at komme derover på et eller andet tidspunkt og leve i det. Mads, han spørger, hvad synes du om det nye Food Champions-system? Jeg ved det ikke. Jeg synes, det lyder lidt forkert at sige det der rang 3, rang 2, rang 1 i stedet for. Jeg savner sgu lidt det der gullet Elite 3, Elite 2, Elite 1. Alt det der fisk, det lød sgu bare lidt bedre. Jeg synes også, det er vildt, at man kun skal have 8 wins for nærmest at få Elite Rewards for sidste år. Der kunne de nok have skruet lidt mere op for det. Så det synes jeg også gør det lidt ærgerligt. Jeg ved ikke lige, hvor fan jeg er det. Selvfølgelig 20 kampe, det gør det meget mere overskueligt. Jeg ved det ikke. Jeg føler bare ikke, det er den samme hype, der man kan sige. Jeg føler, at Food Champions er blevet mere en hyggemode nu for rigtig, rigtig mange. Hvilket kun er positivt for mig, fordi jeg er jo trods alt content creator nu. Jeg skal ikke try eller noget i Food Champions. Der er selvfølgelig nogen, der stadig tryer det, hvilket også er helt fint. Men jeg føler, at det ikke er noget, sådan folk de putter blod, sved og tårer ind længere. Sådan, det er ikke verdens undergang for dem at få dårlig VL-rig, fordi man godt ved, at du skal bare have 8 wins, så får du trods alt nogle Elite Awards fra sidste år, så det er ikke verdens undergang. Jeg ved ikke, hvor fan jeg er lige nu, men det kan jo være, at det vokser på mig på et eller andet tidspunkt. Nu må vi se, hvad synes du om målmændene, spørger Birhat om, og de bliver vel patchet, tror jeg, ind i feltet, så nu må vi se, om det gør det bedre, eller gør spillet bedre, og så er de ikke lige så bots, tror jeg, ude for feltet, jeg tror også, de bliver forbedret der, så det glæder mig lidt til at se, hvad den patch der, den kan gøre. Patrick kan spørge, føler du IA fuck op, når man tænker på, ingen rewards er for at gå 20-0, føler jeg nemlig selv, der skal være en rang for 20-0. Hvis der ikke kommer en rang for 20-0, frygter jeg nemlig, at jeg vil dø helt ud i år for de professionelle. Jeg har også en lille teori, jeg snakker også med JK om det forleden, sådan, eller det var faktisk JK, der kom og sagde det til mig, sådan, at han kunne godt forestille sig, at VL det var noget af det, der faktisk døde ret hurtigt i forhold til måden, de har sat det op på. Men jeg synes, at det er ærgerligt. Er det ikke noget med, at der heller ikke er nogen top 200 eller noget? Det er sådan lidt, det er lidt mærkeligt. Jo, jeg vil da have ønsket, og det vil jeg også have ønsket de andre spil, at der var noget for, at du ramte 30-0 eller 20-0 eller whatever. Vi slutter allerede recapen af. Jeg ved ikke, om I kan høre det på mig, men jeg er i smerter, men jeg har gjort mit bedste for at svare på spørgsmålene. Det er gået meget hurtigt. Som I kan se her, så sluttede jeg teknisk set her 8-9, men jeg sluttede 8-7 VL-rig, men så for at jeg kunne få ekstra point der, så jeg røg op i rang 2 af det vel, så skulle jeg lige ind og give free wins et par gange. Så jeg sluttede på 8 wins, 8-7, og så to free wins videre, så sluttede 8-9, så... Jeg har andet imod. Jeg fik hygget mig. Jeg er ikke super god til spillet. Jeg spiller ikke spillet super meget, men jeg laver content, og jeg er glad, og vi har fået nogle Elite Awards
kunne man godt kalde dem, til næste, eller til min RAW-video, som jeg håber kommer op enten i morgen eller over morgen. Nu skal jeg lige se med min tand, om hvornår jeg skal have opereret den, og så videre, hvornår jeg så er i stand til at kunne lave min RAW-video, fordi jeg vil sgu gerne have, at det bliver en god RAW-video, og der kommer noget hype i den og så videre. Det kan jeg ikke levere lige nu overhovedet, men jeg håber, jeg får svar på et spørgsmål. Jeg håber, I kunne lide den her video. Skriv flere spørgsmål ned i kommentarfeltet, det vil jeg sætte kæmpe pris på. Smid et kæmpe like på den her video, hvis du kan lide den, subscribe hvis I er nye. Og så er det så meget at sige, at vi ses selvfølgelig i næste video. Hej hej.